Hej Kasper. Hvorfor begyndte du på ned i vægt? Jamen det var simpelthen fordi, at jeg var jo blevet sygemeldt, og jeg kalder det sygemeldt, på grund af, at jeg startede med at få en svær kronisk fysisk eksem, som der gjorde, at jeg ikke kunne gøre særlig meget med min krop, og det endte med, at jeg tog mere og mere på. Og der havde jeg nemlig en sagsbehandler, som hed han, som spurgte mig, om jeg kunne tænke mig på at starte på det her ned i vægt. Og så tænkte jeg, jo, hvorfor ikke? Fordi at det kunne være rart at få lov til at tabe sig, og det mindste at prøve at se, hvor meget min krop kan holde til. Og jeg fik at vide, at det ville være en rigtig god måde også at finde, hvor er min grænse, hvor meget kan jeg holde til. For jeg var rigtig meget ramt, så det var meget svært at finde ud af, eller hvor meget jeg kunne holde til. Så det endte med, at jeg startede på det på den måde. Og hvad har det så ellers givet dig? Du har tabt 10 kilo, men har det givet dig andre ting? Det har givet mig meget større selvtillid. Jeg har også fået nogle bedre kompetencer ind for, hvordan jeg skal være mere struktiv med hensyn til min hverdag. Jeg også har en fritid, jeg kan bruge på at træne, hvilket jeg er glad for, fordi jeg føler nemlig, at det er noget, der gør, at min uge bliver meget bedre. Det med, at jeg ved, at min krop den kan komme igennem hverdagen, fordi jeg giver den en træningsmulighed. Det gør også, at jeg har en mere større overskud til ting, og at min krop kan holde ud til at være mere på f.eks. arbejdsmarkedet, eller uddannelse, eller hvad jeg nu vil foretrække efterhånden. Så du har nogle planer også? Det har jeg, og lige nu der er min plan i hvert fald, at jeg er på det her, der hedder IGMU, hvor jeg skal finde en uddannelse. Og igennem dem, der kan de også være bedre til at finde noget, der er bedre for min krop. Og i den mulighed har jeg også chancen for at stadigvæk at kan være nede på træningen. Vi nede i vægt, nu er det godt nok basis sted for det, men det er stadig det samme, bare uden at man er nu. Men stadigvæk har chancen for det efter skole, så jeg holder det ved lige og sørger for at komme til den to gange om ugen. Nogle gange kan det komme op på tre. Det kommer an på, hvor meget overskud jeg har med hensyn til min krop. Ja. Så, helt sikkert en plus herfra. Meget stor plus. Jeg har fået meget ud af det. Jeg er også blevet mere glad. Jeg er mere social. Og jeg er kommet ud og rører mig noget mere. Og jeg har også fået så meget mere selvtillid. Ja. Helt sikkert. Tak for det. Tak skal du have. Så let.